Godt det der. Yes! Ja, godt, Karl! Bliv ved! Bokse! Yes! Følg op på det, Kom, Karl, fortsæt! Kom, Karl, kom! Helt igennem med den, Kom så! Ja, flot, Karl! Kør på ham, yes! Ja, godt, Karl! Du har ham, Karl! Godt det der, Karl! I maven, Karl! Dyb! I dunken! I maven, kom så! Kom, Karl, fortsæt! Bøf i maven, kom så! Fortsæt, Karl! Godt, Karl! Sådan der. Godt det der. Karl! 7, 8,